testet under de mest ekstreme forhold. Afprøvet i hverdagen. Vi stoler på det, når det gælder pleje af de helt små, og stoler på den, når det gælder vores sundhed. Det giver os de grundlæggende livsfornødenheder, samtidig med, at det opfylder de højeste standarder for hygiejne og kvalitet. PPSU, et materiale, som vi stoler så meget på, at vores fittings til drikkevandsinstallationer har været fremstillet af PPSU i over 20 år, og det med god grund. Fränkische PPSU-fittings er fri for skadeligt bly, er kemisk resistente og korroderer ikke. De forbliver formstabile, forhindrer inkrustation og er særligt holdbare. Desuden er PPSU-fittings betydeligt lettere, billigere og mere prisstabile end alternativer i metal. Vores portefølje udvides konstant og omfatter en bred vifte af forskellige produkter i størrelser fra 16 til 75 mm i diameter. Flere millioner PPSU-fittings produceres hvert år her i Königsberg. Kvalitet made in Germany. Alpex PPSU-fittings og de perfekt afstemte Alpex flerlags kompositrør forener simpelthen det, der hører sammen